Så er vi klar til at præsentere feltet til dagens og årets showløb her på Fyns Væddeløbsbane for ponyhestene. Nummer 1 køres af Philip Myrup. Det er Musse, der får Philip Myrup i vognen efter afbud fra Frans Prehn. Med nummer 2 har vi Jolly. Den køres af Martin Hansen, der har haft en trænersejr i dag. Martin Hansen sidder bag Jolly. Nummer 3, det er Candy. Sidste løbs vinderkusk, det er Søren Demand Andersen, der sidder bag nummer 3, Candy. Nummer 4, det er Stettenborgs Jack. Ponymanden over alle ponymænd, nemlig Henrik Sofus Verleen og Stettenborgs Jack. Nummer 5, det er Eddie Star. Manden, der har været overstarter med et køligt overblik hele eftermiddagen, sidder Ole Bender i Solking bag Eddie Star. Nummer 6, det er Enzo. Den kører som Max Myrup, der har haft en vinder i dag tidligere på dagen med Bolivia. Her ser Maximilian bag nummer 6, Enzo. Banens mest sejrende kusk igennem alle tider. Det er John K. Hansen nu, John Køhler. Han har vundet flere løb end nogen andre nogensinde kommer til her på valen. John Køhler sidder bag barnebarnets Granit 2. Monika Femste, tidligere bestyrelsesmedlem her på Fyns Væddeløbsbane. Hun sidder bag Singo. 9 Cæsar, den kører sig Kurt Larsen. Manden, der prikkede med sig vild. En af de aldrende kuske her i dansk travsport. Han vandt løb for nylig. Her sidder han bag nummer 9, Cæsar. Vi skal bede de respektive kuske køre ud på voldestederne. Så skal vi være ved forsnor. Ved forsnor. Ved bagsnor. Ved bagsnor. Klar? Et, 2, kør. Det er dybdigere til årets pony showløb. Kampstart i inderbanen for Philip Myrup set Musse. Men Martin Hansen er hurtigt over, men den ruller i galop nummer 2, Jolly. Galop så vi også for 4 Stettenborgs Jack, men den træder han altså hurtigt, mister pony Sofus Verleen. Kort galop også for 3 Candy, men foran er det Jolly mod spids. Bender sidder med 5 Eddie Star, Max Myrup jager op i ryggen på denne med 6 Enzo. Den vandt jo ponyløbet tidligere på dagen. Bender ruller over i galop med 5 Eddie Star. Enzo op i den tryk, det er næsten nummer 7, Granit 2. 9 Cæsar også i god fart. Single forsøger også for 5. Men det er Martin Hansen, der har slået tonen an foran i et ret godt tempo. Skygger med en feltherres overblik ryggen af Philip Myrup med et nusse. Fem Eddie Star diskvalificeret for galop, men foran er der fortsat nummer 2, Jolly. Et Musse er lægen op det bedste den kan. Også problemer så vi for 4 Stettenborgs Jack. Max Myrup har virkelig også sat skruen af Thomas Korn på med 6 Enzo.
Martin Hansen forsøger at køre det her. Han skruer successivt tempo op her, hvor der snart kun er 500 meter til målstregen. En rigtig god fart er han ved at få i Max Myrup med nummer 6, Enzo. Sønneke Philippe Myrup ligger fortsat på andenpladsen med et musse. Demanden jager med 3 Candy, men det er altså Enzo med bedst fart i øjeblikket. Martin Hansen fører det med en modvind lige op i pandenbrasken i øjeblikket. Martin Hansen førende, det er Enzo, der går allerbedst bagfra, ser vi også på 9. Cæsar, et rigtig godt skud i denne. Kurt Larsen runder Ole Bender uden problemer igennem sidste sving. Så Max Myrup op på andenpladsen overhaler altså med det samme med Sønneke Philip Myrup med en musse. Bagfra ser vi Cæsar arbejde vældig pænt, men det er Martin Hansen, der er gået fri ind på lige bane, men den jages op af Enzo. Enzo og Max Myrup, den med bedst fart ind på opløbets lige bane. Jolly Martin Hansen førende, Enzo med Max Myrup. Bagfra kommer Kurt Larsen med 7 mileskridt i øjeblikket med nummer 9, Cæsar. Kan Cæsar på en forrygende finish nå frem til de førende? Enzo er førende, Jolly er passeret, Cæsar kommer allerbedst i øjeblikket. Er det Max Myrup, eller er det Kurt Larsen, der skal nå målstregen først? Enzo trækker fortsat nogle længder i front, og jeg er sikker på, at Max Myrup han har en herlig eftermiddag her i Odense. Vi får vel også en lille hilsen op til komiteen her. Det er Enzo, det er Max Myrup, det er 100 år siden, men vi får den over målstregen. Cæsar får klapsalver for Kurt Larsen, dernæst Jolly på 3. pladsen. Og en diskvalificeret Edelstad slutter af med den næste til 4. pladsen. Så er det Musse, så er det Køber med Granit 2, og det er næst nummer 3, Candy. Den bliver vel assisteret ind over målstregen, og Finson slutter feltet med 8 single. Det blev dobbeltsejr i dag til program nummer 6, Enzo. Bussen tidligere på dagen, her vandt den fra Max Myrup, dagens gæstekusk fra voksendelen.